hele tiden. Mit navn det er Falir. Jeg er 35 år. Jeg har mit eget tempel i den lille landsby Revenfeldt. Jeg er højpræst for gudinden Avia. Hun står for tryghed, ægteskab og beskyttelse. Fred. Mange mennesker de undervurderer faktisk hende på grund af de ting, hun står for. De mener, hun er en passiv gudinde, der ikke gør noget for sit folk. Men sandelig siger jeg dig, det passer ikke. Det er løgn. Hun vælger sine kampe med omhu. Selvom der er en kamp, der foregår uden for vores borg, uden for væggen, så det er ikke sikkert, at vi behøver at blande os. Kampen kan sagtens ordne sig selv, men lad Avia hendes hellige sværd falde ned fra templets vægge. Så er der brug for os. Præstinden, vil du række mig mit sværd? Dette hellige sværd falder ned, hver gang der er brug for det. Så er vi nødt til at respektere det og trække sværdet og blande os i kampen. Jesper er 29 år og bor i Rønne. Til dagligt arbejder han i en naturbørnehave i Hasle. Fritiden bruger han på at spille rollespil, og i den forbindelse kan han også godt lide at lave film om fantasyverdenen. Som rollespiller får vi brugt vores fantasi rigtig meget. For eksempel så har jeg et tempel her, som vi selv har bygget. Og vi har en bro over en lille voldgrav. Og her så går man over en vindeport og ind i selve templet. Heroppe har jeg mit alter og talestol. Og her der har jeg det hellige sværd. Og hvis det falder ned, så betyder det, at der skal være klar til kamp. Jeg har altid haft en god fantasi. Lige siden jeg var barn, faktisk. Selvfølgelig har rollespil været med til at udvikle min fantasi i den fantasy-retning, som rollespil nu foregår i. Når vejret er dårligt, så har vi mulighed for at spille andre former for rollespil. Der er Munchkin, og vi spiller også Warhammer. Og vi spiller også noget, der hedder HeroClix, som faktisk er noget helt andet. Det er med superhelte og moderne nutidsting og fremtidsting. Man vælger et x antal figurer for nogle point, man har bestemt på forhånd. Og så skal man vælge nogle helte. Men det gælder bare om at samle et hold, og så smadre hinanden. Så det er et meget simpelt spil, faktisk. Uden den fantasi, jeg har fået gennem rollespillet, tror jeg ikke, jeg ville have været den samme pædagog. Jeg tør godt at løbe og lege en helt anden leg. For eksempel robot, eller flyvemaskine, eller bus, eller andet. Så sætter vi os alle sammen ned på en bænk, og så er det altså bare en flyver. Børnene, de nyder det, og de lærer også lidt af det. Jeg bruger min fantasi på arbejde, når det er, jeg er i konfliktsituationer, og når det er, jeg leger sammen med børnene. For eksempel, hvis at barnet nu ikke vil have et tøj på, altså en flyverdragt, nu når det er så koldt, som det er i dag. Hvis jeg så siger til barnet, at din flyverdragt, det er en rustning, og du kan kun smadre de monstre, der er derude, hvis du har din rustning på, jamen så går der ikke så længe, så er barnet nede i flyverdragten. Det samme, det gælder også, når jeg fortæller historier. Børnene, de er vilde med, når jeg fortæller en spontan historie. Og så hvis jeg inddrager den i historien, så udvikler den sig tit til noget helt andet. Men det er lige meget, fordi
det er bare det, at de er med og fortæller, og det er deres fantasi, der er med. Det er det, der er vigtigt. Rollespil, det betyder rigtig meget for mig. Jeg har fået mange gode venner igennem rollespil. Og så er det super sjovt at påtage sig en rolle og snakke lidt anderledes, end hvad man gør til dagligt. Og lade som om, at man kan en masse ting. Vi har også været kreative sammen til at lave kostymer og våben. Hey! Stop! Stop! Stop!